Hej og velkommen tilbage til 44 med Liverpool episode 17. Velkommen til. I dag skal vi tage på to mandskabskampe med Belgien. Jeg har indsat holdet op. Vi har også to kampe. Jeg lyder det avis. En imod West Ham United og en største kamp indtil videre i serien imod Manchester City, efter de har fået Cristiano Ronaldo. Så har vi selvfølgelig Chelsea, som formentlig kommer til at parkere bussen, og så har vi selvfølgelig også Tottenham og Norwich City. Og så er der sådan kun to kampe tilbage efterfølgende. Så ja, vi kommer snart til en ende, og første sæson slår snart, så lad os se, vi vinder, hvis alt går vel. Jeg synes ikke noget ske. Men nu har vi selvfølgelig holdet her, Hazard og med rettes ud på begge winger, og så Lukaku op midt på vinden, eller i indgreb selvfølgelig, og så selvfølgelig Courtois i mål. Men ja, de er lidt trætte alle sammen, så ja. Men lad os simulere de kampe her, det er ikke rigtig nogen af jer alligevel. Jeg tænker på bare at vise, hvis vi kommer med Belgien, inde i her også, hvad skal man sige, inde i selve Liverpool-karrieren, og ikke lave en anden ekstra lille miniserie på den måde, miniserie-agtig, men bare vise det videre den her, og så ja, det er i hvert fald, hvad de tror, hvad det bedste også. Lad os se, vi taber 2-1, det var ikke vildt godt, vi havde rygkort også, det gælder selvvis ikke. Lad os se, hvordan den kamp her, lad os se, om vi så kan vinde den gang, kan vi det? Vi taber 2-1 igen. Det er ikke så godt for vores manager at starte endnu, må jeg sige. Vi har en skulptur skade på 3 dage og sådan noget. Det er lige meget. Yes, jeg er til gengæld tilbage i træning igen. Størrelse der var lidt lag der, synes jeg. Størrelse der er meget der træt, kan vi se. Han skulle spille for England formentlig. Så der er en lille pause, så lad os gå op til kampen mod West Ham United. Det er så smukt hedder. Kampen mod Norwich er blevet rykket til tidligere. Nej, så undskyld senere. Vi har fået en del penge for at være med i FA Cup'en og komme videre. Sterling vil gerne have flere penge. Så vi vil i energi og andens kontrakt. Lad os se her. Sterling. Han vil gerne have en lønforhold. What? Der er på 80.000. Du kan få 75. Så jeg kunne give dig squad rotation, og så kan du få 2 år mere. Det burde jeg være glad nok for, i hvert fald i min øjne. Så lad os spille kampen imod West Ham. Tænker på at simulere den eller ej. Man skal tage risikoen. Og så gå direkte til kampen mod Manchester City, som de fleste nok vinder på. Vi tager chancen at simulere. Det er simpelthen det, vi gør. Lad os håbe, at vi vinder. Kom så Liverpool. Kom så Suarez og Sturridge og Grealish og Dudik og alle sammen. Kom så score. Vi kan. Kom så. I spiller imod. Ja, så er han der Akker på mål nu. Eller Akker scoret. Ikke på mål. Eller jo, han selvfølgelig scoret på mål. Kom så. Rødt kort til Bøjelsen. Det er slet ikke godt. Aspas kommer ind. Suarez ud. Måske bare holde den. Kom så. Endnu et mål for størrelse af altså Scrum. Gerne vil lukke den nu. Og det er den også. Så får vi rødt kort med Bøjelsen. Hvilket ikke ligefrem er det fedeste, men fair nok. Han må have gjort det andet, siden han har fået det, så lad os se. Lad os lige finde Bøjelsen, han var der. Og så skal vi lige have Sissoko ind i stedet for os. Så han er udmærket. Øj, sådan er. Og så skal vi kamp mod Manchester City, der er selvfølgelig engang, hvis jeg går. Han er ikke særlig glad for det der, han er ikke så glad for, at det er, når man ikke fik nok penge eller sådan noget, så fair nok. Jeg tror, jeg går ind i pressforancen af mod Manchester City. Lad os se, kan vi ikke se deres hold? Det mener jeg godt, vi kan. Hvis vi går ind og kigger. Det lader ikke til der, hvad vi kan se her, at Ronaldo er sat i starteren. Heller ikke Agüero. Det er jo et vildt hold, de har der. Altså, det er jo sindssygt overrating, alle sammen har. Det er jo 80 plus alle sammen, undtagen formentlig Javi Garcia. Men jeg vil gå ind og motivere vores spillere til at skal spille en fantastisk kamp imod Manchester City. Så lad os gå ind og spille kampen på Etihad Stadium. Jeg går ud fra, at alle sammen er fedt i hvert fald, så lad os se, hvordan kampen kommer til at gå på her. Nej, det er ikke engang Etihad Stadium, det er på Anfield, undskyld. Det er min fejl på Anfield. Undskyld. Lad os se, hvordan kampen skal gå. Der er selvfølgelig en engelsk dommer her, der skal hoppe lidt videre. Lad os se her, vi får tabellen op her først og fremmest. Vi fører med det må blive 3 point ned til Chelsea. Vi har vores sign up her selvfølgelig. Suarez har gul kort. Steven Gerrard har gul kort. Jeg tænker på at prøve en ny taktik, der hedder 4-5.
1, mener jeg, den hedder. Så modificerer den en lille smule, så vi har to angriber i stedet for. Så jeg arbejder slet ikke på en taktik og sådan noget. Vi har set i opstillingen her, Cristiano Ronaldo starter ind. Det er slet ikke godt. Jovic starter ind. Jovic er mål. Og Aguero er selvfølgelig ikke i City mere, skal vi huske på. Det er Mikele starter ind. Det der, det er virkelig et, et fejlhold, vi skal passe på. Ture lige bag Jovic og så Ronaldo. Det der, det bliver en... det bliver en vild kamp der. På verdens bedste fodspiller, så jeg sagde ikke mener, at Messi måske er lidt bedre, men... Så ikke lige den sæson, men overall, så synes jeg, han er bedre. Men ja, det er så igen, hvem man... der er straffe der. Der er hånd på af Jesus Navas. Ja, nogen kalder ham for Jesus Navas, men der er hånd på der af Jesus Navas, som han smukt hedder. Godt, det skal ikke tage det straffespark der. Det skal være ude i Suarez. Lad os se, om Gerard kan redde bolden eller ej. Så sidder vi der, vi altid plejer at gøre. Det gør han ikke, nej. Den går direkte ind, ellers vi finder Ronaldo. Han er der. Det får vi ikke lov til det over, siden vi har lavet omkring ham. 1-0 efter straffespark. Vi har haft to straffespark i to episoder nu. Eller et straffespark per episode. Det er faktisk ret okay, må jeg sige. Ja, fordi mine øjne, lad os se her. Vi skal lukke Ronaldo fra, så Ronaldo på bolden. Det er ikke godt. Nej. Gå væk, Ronaldo. Nej. Nej. Øj, den går frem på stolpen. Det der, det viser Ronaldos evner, det der. Det der, det var så tæt på, at det var været galt, det der. Det kunne jeg skille at se en, ja. Ja, et løb hernede i bunden. Får vi der en besold tilbage i stedet for. Kom så. Nå, det City har vist sig lidt op på over i feltet. Det er ikke godt der, så vi lukker Ronaldo ned. Det er sikkert det der hjørnspark der. Spændende at se om hvem der tager det. Det er Ronaldo, der tager hjørnspark, kan vi se. Det er ikke godt. Eller hvad? Jo, Arger får den hentet væk. Men Kolov op for bolden. Han har et virkelig farligt hug her. Oj, det er virkelig godt allerede, det der Raul Pratiski Kvako. Agtig. Endnu et hjørnspark til Ronaldo igen. Ronaldo vi bare ned. Kommer rigtig langt ud af den anden. Den er der ingen, der får lov til at komme på den her. Det er måske også så for, ja, det er det indtil den her. Den får den har også kæmpet sig tilbage til. Eller hvad? Ja, vi er på igen her. Dårlig spilning, eller der, må sige. Den er simpelthen til sit i den, og det er ikke slet ikke godt, det der. Det er til gengæld rigtig godt forsvaret, det der. Eller forsvaret af... Ja, Montoya, det der må jeg sige. Øj, så har vi måske Ronaldo igennem, der det har vi ikke. Nej, den er kun ikke noget fange. Super. Sådan. Nej. Kæmpe kikse der mig igen. It is Steven Jovic til score. På en kæmpe kikse der. Ja, det var min fejl der. Det var sgu ikke meningen der. Så vi skal holde med heroppe i toppen. Det er ikke godt der kommer indlæg igen her til Jovic. Det er rigtig godt at se ud af det der til gengæld. Og der fører han af på en kontra. Fair nok. 1-1 efter første halvleg. Straffespark for eller straffespark til os. Og ja, et latterligt mål til dem. Fair nok. Lad os se hvad anden halvleg kan byde på. Og så er vi hos Kri, der er fuldstændig udpositioneret sig selv her. Og Jovic så leger med os. Det er slet ikke godt der. Måske Moses, der sætter igennem, at det er der en side i hvert fald. Kom så. Så Moses. Tager den nu. Indlæg. Det får vi ikke lov til. Så. Der er udskiftning nu. Udskiftningerne bliver, jeg ser, det bliver Kelvin og og Steven Gerrard ind. David Silva kommer ind og Navas ud. Interessant at se. Det giver jo bare dem endnu mere plads at arbejde med, fordi David Silva, han er en fantastisk midtbanespiller, der virkelig kaster kram der. Han finder afleveringer, som ingen andre sådan set gør mere eller mindre i mine øjne. Altså, det er for det for Øsils afleveringer, som han ligger til Ronaldo sådan noget, den vej i Madrid til at ligne ingenting.
ser. Øj. Ikke fordi jeg siger, at Østjylland er en dårlig midtbanespiller, eller kreatør, hvad vi skal kalde dem for. Min øjne, så synes jeg bare, at Silva har lige den kvalitet mere til at finde nogle af de der nøgleafleveringer der, og sådan noget. Og der er skudder på mål der fra Ronaldo af. Det er værst af bold, så han skulle have gået ind. Vildt var, at den ikke gik ind. Og den drejede lidt forkert til den ene side. Det er sjældent, man ser, at Ronaldo skud gør det. Kom så. Åh, det er rigtig godt, det der Suarez. Så nu Suarez, så skal han skyde på mål. Det gør jeg også der. Åh, en rammer over det gang. Eller side, stolpen. Det er simpelthen løgnet der. Og så skal vi have, så er company der selvfølgelig til at er ude og muskulere os. Sådan der, kom så. Sturridge. Så nu Sturridge, så skal vi indlægge ind her. Indtil Fredrik Ruin her, Fredrik Ruin her direkte ind i hænderne på Joe Hart. Eller stolpen. Stolpe ud. Så i, ja, til fødderne, så ser jeg Ronaldo sætter Jovetic igennem, så skal vi ind i en takning her. Det får vi også lov til. Og der er frispark under hånden på bolden, at det er så ikke godt der. Hummels kommer ind. Kulov kommer ud, det vil sige, at de ja, defensive udskiftning er Cristiano Ronaldo på mål her. Åh, den går langt over mål, den har holdt der fast. Det er langt fra, at man ser Cristiano Ronaldo gør det der i virkeligheden. Så er en bold, der vil ansætte ind, uanset hvad. Så ja. Måske lå den ikke godt nok til, måske lå den lidt for lige på mål, hvis jeg kunne svare på. Ja, der er frispark til dem, nej, det er ikke godt. Så er frispark igen her til City. Ture lægger bolden ud her til Fernandinho. Lad os Fernandinho skal ind og prøve at hukke, det gør han ikke, nej. Den giver den videre til Ture. Ture prøver at spille videre den til Ronaldo, det får han ikke lov til. Oj, der er tingene rigtig godt, og der er så frispark igen der. Kom nu, vi skal bare have enkeltmål. Så skal vi sætte den kontra her i gang. Det er rigtig godt det her, kom så. Og der er igen Vince Kompany, der står klar til at lukke os af. Det er en helt exceptionelt svær kamp der, må jeg sige. Så skal vi virkelig, nu skal vi, og igen Hummels står klar, og der er dem frispark til os der, og Silva Moonwalker, fedt. Vi prøver med et indlæg hernede fra, og se en kommer ind her, skal en på mål, der får vi ikke lov til nej, og så er bolden nok videre til Negredo. Så nå, så skal vi op og finde holdet her op. Det kan vi også godt. Hvorfor løber han ikke med frem? Det forstår jeg simpelthen ikke, det der. Åh, det er simpelthen ikke godt nok, det der. Nå, kampen ender. Ender 1-1. Det er ikke ligefrem det fedeste, men det gør det. Sides did have the chances, Martin, but at the end of the day, I don't think either side deserved to win. So it's full time with the final score 1-1. I'll leave you with the full match highlights, and until next time, I've been Jeff Stelling. See you soon. Åh, ja. Nede i sidste kamp her. Skuffe. Sådan der. Ja. Det er selvfølgelig også en oversigt over holdet, altså egentlig hurtigt på en squad report faktisk, så folk ikke kan se hvordan, eller så I kan se hvordan der er holdet udvikler sig og sådan noget. Så lad os lige hurtigt gå igennem det. Ja, Patricio er ikke rigtig udviklet sig. Montoya er ja, i fuld spring, og nærmest må vi nærmest sige jo. Greer også okay med. Arger ikke så meget, ikke gro så meget op, men fair nok. Bøjelsen er gået op med 3 i alt. Cortes Emil er gået lidt ned, åbenbart, på grund af en skade, tror jeg, han ikke rigtig er kommet videre. Moses også gået op med en, Tom Dudek, gået ind.
Sturridge går op med 2, Suarez går op med 2 år, så man er tingel blev han nu 5, eller ikke 85, så måske 90 år, vi kan se, at han har 95 driblinger, det er jo helt vildt. Kylman er ikke gået op med noget, han spiller med ikke så meget, Raheem Sterling er gået op med 1 år, så jeg har også spørgsmålet, at der ikke, jeg ved ikke, hvordan det fungerer det her, men på en måde, så går Gerrard stat op og ned, så ja, skal man, hans statistik er begyndt at droppe stille og roligt. Men igen, I kan bare pause for at se de individuelle spillere og sådan noget. Vi kan også se, at Jose Reina kommer tilbage til os efter den transfervindue, og så ser det formentlig sammen med Mignon eller sådan noget. Men ja, vi har i hvert fald mulighed for at pause på individuelle spillere for at se, hvordan de har groet sådan noget, og Cole Torres vil udlejet. Så ja, det var i hvert fald en score report der. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg vil sige, så er det, at det var en sindssygt skuffende kamp, vi havde. Og igen, jeg også lige hurtigt gå ind og søge på Christian Eriksen, så vi lige kan få ham sat på vores liste. Og så er Tottenham der. Og midtbanespiller. Sådan, altså lige gå ind og finde Christian Eriksen, og så putte ham på. Der var han bare der. Han tog 82 overrated. Er til shortlist, og lad os spørge omkring, han er kommet for 32 millioner, så... Han er svært at tage, men lad os se, vi kan få gjort det. Det er vi første ikke med dog med en kamp i hånden, men vi stadig ikke mulighed for at holde førstepladsen, selvom det er, at Chelsea vinder deres næste kamp, hvis de gør det. Så ja, jeg håber lige om, så om ikke andet, vi ses snart igen.